Fuck, du mærkelig. Video præsenteret af Louise Helbæk og Christina Kvist Olesen. Og sidst, men næsten mindst, Cecilie Rosenkrantz. Det vi bruger til dette forsøg, det er gaffatape, er det ikke det? Jo, gaffel eller gaffe. Gaffatape, yes. Og en spand med hul i, som I kan se. Yes. En skrue, det med dut. Og en saks. Og sådan en sortsæk-agtig en. Og her er det, vi bruger. Det vi gør, det er, at nu klipper vi rundt, så den passer med det der, sådan vi klipper det der stof-agtigt noget. Så klipper man. Klip. Så ligger posen selvfølgelig i dobbeltlag, så skal man klippe den midt over. Når man har klippet rundt, så klipper man den bare midt over, fordi posen, den er jo foldet sammen. Så ja, så man klipper den bare midt over. Og så ser den sådan her ud til sidst. Det man så gør, det er, at man taper den fast helt vildt stram, så den er så stram, som den kan være. Og så taper man bare rundt, hele vejen rundt. Og man skal så klippe 2 til midten, hvor man skal sætte et kryds. Super. Vi skal også lige bruge 2 tændstikker. Og så dumme vi er, har vi glemt at sætte den der tingelingelastik ind i den først. Det skal I selvfølgelig gøre, før I sætter det der tape og noget på. I de 2 små huller. Så det er vi lige i gang med. Det er godt, det har Emily lige at rode lidt med. Jeg gider ikke, der pis. Og Emily får stress. Hallo, stop med det. Det var meget ærgerligt. Nu bliver vi nødt til at tage det der tape noget af der, fordi at vi var lidt dumme. Stop med det. Og man skal selvfølgelig også bruge ståltråd til at putte den der tingelinge igennem hullet. Og så skal man putte sådan en tændstik igennem elastikken, og så trække på den anden side, så den holder. Og man skal selvfølgelig putte den der møtrik-ting på den der, inden man er så dum at putte den i hullet. Og vi har lige fået at vide, at den så også skal pulle nedad af Silje Elsborg. Og så skal man sætte sådan et kryds af tape herinde, sådan at plastikket ikke går i stykker. Og så skal man lave et hul i tapen, så den møtrik der, den kan komme igennem. Helvede! Uden at stikke sig. Og så skal man tage den halvdelen af den der møtrik-tingling der af, for at den kan sætte igennem plastikket. Og så skruer man den på den anden side. Og vi vil have